Jeg vil gerne bevise Pythagoras læresætning, og Pythagoras det er egentlig bare a i anden plus b i anden er lige med c i anden, og man kan bruge den på retvinklede trekanter. Og en trekant den er retvinklet, hvis vinkel c den er lige med 90 grader. Men først så vil jeg gerne lige forklare her, hvordan man finder hypotenusen og en katete i sådan en retvinklet trekant. Og hypotenusen det er altid vinkel c, den længste, og kateterne det er det lille b og det lille a. Altså den modstående side af vinkel A og den modstående side af vinkel B. For at finde hypotenusen, så skal man her oppe kigge på a i anden plus b i anden er lige med c i anden. Vi skal dog ikke finde c i anden, men bare finde c. Så derfor så tager vi kvadratroden af a i anden plus b i anden, og så er det så, at vi får c. Hvis det er, at man skal finde en katete derimod, altså enten b eller a, så skal man igen kigge på a i anden plus b i anden giver lige med c i anden. Vi skal dog tænke på, at vi kun skal bruge enten b eller a, så derfor så skal vi minuse. Så derfor, hvis vi for eksempel vil finde b, så skal vi sige kvadratroden af c i anden minus a i anden. Men for at vende tilbage for Pythagoras læresætning, så er Pythagoras det, der beskriver forholdet mellem sidelængderne i en retvinklet trekant. Og for at bevise den, så er denne her figur en meget god figur at kigge på. Da der er 4 retvinklede trekanter, 1, 2, 3, 4, og en firkant inde i midten. Og vi starter med at beregne arealet af firkanten. Og det vil vi så få, arealet af en firkant er jo længde gange bredde, så det får vi simpelthen til A plus B og A plus B. Altså siden A plus B og A plus B. Så vil vi finde arealet af de 4 trekanter, som er en halv gange højde gange grundlinje, hvor vi så får 2AB. Så tager vi arealet af firkanten, som er C gange C, for det giver lige med C i anden. Hvis vi så lægger alt det indvendige sammen, så får vi så altså C i anden ganget med 2AB. Og de to arealer, det ydre og det indvendige, det skulle helst give det samme. Så hvis vi stiller det op ved siden af hinanden, så får vi så A i anden plus B i anden plus 2AB lige med C i anden plus 2AB. Så er det, vi trækker 2AB fra på begge sider af lighedstegnet, og så får vi så altså Pythagoras læresætning, nemlig A i anden plus B i anden giver lige med C i anden. Men vi mangler stadigvæk noget. Vi mangler at bevise, at firkanten, den blå firkant inde i midten, er lige med 90 grader. Så vi har startet, og for at bevise det, så har vi startet med at sige, at denne vinkel hernede har vi kaldt for y, og den vil vi sige er 90 grader. Vi ved, at vinkelsummen i en trekant, den er 180 grader. Og så kigger vi derfor på denne trekant her, hvor vi siger, at denne vinkel, der er hernede, den kalder vi for x, og denne vinkel herop, den kalder vi for p. Så vil det derfor sige, at så siger vi så, at x plus p plus 90 grader, det skulle give 180 grader. Og fordi at alle trekanterne er symmetriske, så vil det sige, at vi kan tage denne her trekant og rykke den herover. Altså så vinkel P kommer til at være den samme som den, der er hernede. Og derfor må den altså være 180 grader.